Man formoder på, at man godt kan finde ud af det, fordi det bliver fortalt på en måde, som selvfølgelig er det svært stof, og nogle gange er det mega koncentreret, men Chloe, hun bliver ved, og hun forklarer det på en måde, som man tror på, at det kan man godt finde ud af. Og så er det bare fordi, det er mega spændende, så man bliver fanget af det. Der er plads til det hele, og det kan jeg godt lide. Selvom man måske ikke lige fik 12 i biologi og fysik og kemi i skolen, altså, så kan man stadig være med og lære. Jeg vil rigtig gerne ud og gøre en forskel, både for voksne og børn, men som pædagog, hvor jeg igennem nogle år har set, at børn ligesom begyndte at få voksenmedicin, fordi de fik udfordringer og sygdomme som voksne. Der vil jeg rigtig gerne være med til at gøre en forskel for vores børn. En viden om, hvor fantastisk kroppen er, hvis vi vil lytte til en viden om, hvad man kan gøre med kosttilskud og homeopati, som jeg er helt vild med. Og en tro på, at jeg godt kan finde ud af det, fordi at hvis interessen er der, og viljen er der, så kan man lære det. Jamen, jeg har det klart bedre. Jeg har været gået ned med stress, sådan en, hvor jeg slet ikke kunne kende folk på gaden. En voldsom gang stress, som jeg ikke ville anerkende. Og ved at lære om, hvad man kan gøre for kroppen og gennem kost, så har det hjulpet mig hen et sted, hvor jeg var ved at havne inde i en stressperiode igen, kunne stoppe op og sige, stop. Du kender symptomerne. Stop nu. Så det er en viden fra at være stressramt til at forhindre at blive det igen. Jeg har tilmeldt mig hormonuddannelsen, fordi jeg ser en tendens ud i vores sundhedshus med rigtig, rigtig mange kvinder, som har hormonelle problemer. Det, jeg har lært allermest af, det er helt nye kosttilskud. Noget, som jeg aldrig nogensinde har beskæftiget mig med før. Det er nye navne, og så er det alle de her tests. Altså det er simpelthen det, som jeg synes er yes. Det er sådan noget, man virkelig kan bruge til noget. Det fedeste ved uddannelsen, det er, at vi kigger meget bredt. Vi lærer om rigtig mange forskellige typer af ubalancer i hormonsystemet, fordi hormonsystemet simpelthen er så stort. Så lærer vi vildt meget om de her fantastiske tests, som bare viser, at vi kan lyne mennesket op og se, hvad foregår der rent faktisk inde i mennesket. I stedet for, at man bare sidder og gætter og tror, så får vi faktisk et arbejdsredskab, som bare, jeg synes, der er det bedste. Da jeg startede den her uddannelse, der havde jeg selv nogle problematikker. Jeg fandt faktisk ud af, at jeg var binyretræt. Det vidste jeg ikke, jeg var. Jeg kunne godt mærke, at der var noget galt i min krop. Jeg var meget træt. Jeg har haft problemer med min skjoldbruskkirtel, og jeg vil sige, at i dag er jeg faktisk rask og frisk og har ikke nogen problematikker længere, så jeg er nået sindssygt langt. I forhold til mine kunder, der er jeg blevet meget mere stærk i at kunne forklare om hormonerne og kunne se på folk, jamen hvis du ser sådan her ud, så kunne det godt tænkes, at du måske har de her problematikker, og jeg blev sikker i at bruge de her test på folk. Jeg skal helt klart bruge det her i mit sundhedshus i Odense, hvor jeg skal ud og hjælpe alle de her kvinder, der kommer, som har problematikker i hormonbalancen. Og det tror jeg virkelig er vigtigt, at vi ligesom ser en anden vinkel på det i forhold til, hvordan arbejder man måske inden for lægeverdenen. Jeg er personlig træner. Arbejder det meste af mit liv som træner og som ernæringsvejleder på forskellige niveauer. Og så er uddannet det, der hedder Health Mentor. Det bedste ved den her uddannelse, det er nok, at den er meget bred. Hvis vi taler hormonterapeut, så er det meget bredt, vi kommer vidt omkring. Og så er det naturlige ting, vi bruger til at få kroppen tilbage på plads. Kom ud og kunne udbrede lidt om at hjælpe, hvis der er nogen. Vi ved jo, at der er en del, der ikke har det så godt. Og så kunne gå ud og komme til at hjælpe folk med at få det lidt bedre. Klar og for forståelsen af, ja, hvad vi kan gøre for at gøre det bedre for os selv, bare ved at ændre på maden også. Så synes jeg også, at det at være sammen med en gruppe mennesker, som alle sammen er interesserede, det synes jeg også er en del, jeg kan tage med, som jeg kan bruge som sparring. Jeg tror bare, det er vigtigt, at vi lærer at forstå, dels for os selv, men også for at kunne måske forklare andre folk også at hjælpe lidt i verden. Ikke? Altså, vi ved jo alle sammen, at det kunne gå den ene vej i øjeblikket. Vi er rigtig dårlige til at passe på os selv. Og der er bare så mange ting, man kan gøre. Så jeg synes, det er interessant, hvis man har det mindste smule lyst til at lære noget om blandt andet hormoner, som er en gennemstor ting, eller kosten.
som er også en stor ting, så er det bare en god ting. Jeg tilmeldte mig uddannelsen, fordi jeg synes, jeg manglede at nørde lidt mere i hormonerne. Vi har fundet ud af, hvor vigtige de er. Bedste på den her uddannelse, det er, at jeg synes, jeg har lært sindssygt meget igen. Og så har jeg mødt nogle vildt fantastiske mennesker. Og så Chloe er rigtig dygtig. Hun ved så sindssygt mange ting om de her hormoner. Chloe som underviser, hun er rigtig dygtig. Altså, hun er god til at formidle, så man forstår, hvad det er, hun siger. Hun er meget god til også at tage det visuelle, til at tale til en, som man... Vi er meget forskellige, hvordan vi, om vi skal se det eller høre det. Eller... Så der synes jeg, der er rigtig mange forskellige måder. Nogle lytter, og så er det online, så kan man høre det igen. Og jeg synes, det er dejligt, den måde, hun underviser på. Altså, hun er dygtig og ved, hvad hun taler om, og man føler sig tryg og set og hørt. Jamen, jeg vil gerne bruge den til at få endnu flere mennesker ind i min klinik, sådan så jeg kan hjælpe flere med at bare lære folk, at der er en anden mulighed. Vi kan selv tage et ansvar for vores egen krop. Ja, det der er sket med mig i den her uddannelse, sådan rent fysisk, eller man kan sige, det er, at jeg har tabt 8 kilo på de her 5-6 måneder, og fundet ud af, hvordan egentlig min krop den hænger sammen, og hvad var det, den manglede.